Jeg vil rigtig gerne sige godmorgen. Godmorgen. Jeg vil bare gerne sove. Yep, that's me. Jeg orker ikke i dag. Jeg vil bare gerne sove hele dagen. Men det kan man ikke. Jeg vil ønske, at være millionær. Hvis bare man havde penge nok. Jeg vil ønske, at være millionær, så havde jeg ikke været her. Lad os stå op sammen. Jeg har fundet den her hoodie igen. Jeg har ikke kunne finde den i 3 år. Det her er min madpakke til skolen. Jeg har købt en salat til morgenmad. Til morgenmad laver jeg altid en ostemad, fordi det holder mig mega meget kørende. En BMU. Det her er min morgenmad, en ostemad og nogle agurker. Det elsker jeg. Jeg kan ikke nå at lave en iskaffe, inden jeg skal i skole. Og mit hjerte gør sådan her. We both know it's time. Jeg tager den her normale trøje på. Hurtigt outfit check. De har sendt mig den her. Og så sendte de mig også en anden. Fra Boom Butik. Du har sikkert set det før. De har de fedeste basic pieces. Det første vi har, det er den her. Det er den her sommerfugl på maven. Og så har vi sådan en her zip-up med hætte i blå. Det kan jeg også godt lide. En zip-up med hætte i sort. Og så har jeg også fået en taske med en sommerfugl. Det er de ting jeg har fået. Link i bio, hvis du vil tjekke Boom Butik ud. Okay, jeg er på vej i skole nu. Men jeg skal have en kaffe på vejen, så jeg prøver at finde ud af, om jeg kan få den i den her to-go-kop her. Okay, jeg er på vej hen for at se, om jeg kan få en kaffe, inden jeg skal i skole. Og jeg har taget den her to-go-kop med for at se, om jeg kan få det i den her. Selvom jeg synes, det er lidt flovt, men jeg håber ikke, at de kommer til at grine af mig derinde og synes, jeg er mærkelig eller sådan noget. Okay, jeg er lige kommet herind for at købe en kaffe to-go i min kop. Og det er ikke mærkeligt at gøre? Nej. Okay, fint nok. Jeg har ikke set nogen gøre det før. Men... Nej, okay. Spændende. Tak for det, og god dag. Ja, yeah, det lykkedes. Skål. Nu skal jeg i skole. Jeg har lige bestilt voldt til frokost, fordi jeg har glemt min salat derhjemme. Men det gør mig meget ked af det. Den skulle være her om det her beløb. Kom så, mad, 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 mad. Det her er min pæne skole. Jeg giver altid et nummer i kantinen. Så det gør jeg selvfølgelig også i dag. Ej, det er flot. Jeg har fået en baby. Du vil være en lille en. Jeg har bestilt vodka burritos. Jeg tror ikke, hvad det er. Er det her det samme? Ja, det er gået helt galt. Vi har fået en forkert order, men jeg forstår det ikke helt. Vodka, twin, where have you been? Så jeg spiser frokost, og jeg skal ind og have time nu. I dag laver vi stop motion. Det gør vi herover på det her lageret. Jeg prøver at finde ud af, hvordan man tænder de her basser. Jeg har lavet en kaffe. Toodaloo. Jeg er lige kommet hjem fra skole. Og har dem her på. Så nu skal Christa ned til Tjekkiet for selv at... Jeg er faktisk begyndt til personlig træning. Jeg har fået en personlig træner i julegave. Jeg ved ikke, om det er en sød eller ond gave. Der er ikke noget at gøre ved det her. Jeg er så træt, men jeg craver virkelig nogle snacks. Og jeg har ikke noget herhjemme. Og lad os gå ned i supermarkedet og finde et eller andet. Så er jeg kommet ind i supermarkedet, og jeg skal prøve at se, om jeg kan finde nogle snacks. For jeg craver virkelig et eller andet. Altså prøv at se. Alt er bare proppet med plastik. Selv en ananas. Der er jo ikke nogen grund til, at der er plastik på det her. Åh. Jeg har fundet den her. Jeg har lige været nede at handle, og det her har jeg købt. Det er min yndlingsost. Og den her. Jeg har min tun i køleskabet, det synes jeg smager bedst. Jeg kan godt lide kold tun. Og her er min pant. Må du høre, hvor dum jeg var, jeg glemte min salat herhjemme. Så jeg endte ikke med at spise min salat til frokost over i skolen. Og der er lidt tryk og stemning over i skolen, fordi vi er i gang med at søge praktik. Og jeg skal søge praktikplads om lidt, så hvis din far eller oldemor arbejder i DR-byen. Nepotism! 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 Og jeg vil have bladet min elektriske tandbørste i køkkenet. Så jeg kan børste tænder senere. Nu skal jeg ud og nyde solen. Prøv at se vejret. Wow, wow, wow! Siden, så... Ja, men... Ja, jeg tror, det var en blæk. Så får jeg mig en iskaffe herude i solen. Ej, ah, der er ikke sol mere. Og jeg har mødtes med Anna. Med det røde. Red scarf. Hey guys. Hvad siger du? Jeg har to
gaver til dig. Må jeg sige? Tæppe og det her. Ej, hvor du sød. Jeg føler lidt, det ligner herr Thorsen. Jeg føler, det... Ej, ja, herr Thorsen. Ligner det? Og Mona. Nå, jeg og lidt Mona Lisa og lidt den der sekt. Fra Birtes hus. Rutshus. Rigtigt, tak. Mig og Anna er begyndt at lytte til en podcast, der hedder Rutshus. Anna og jeg vil aldrig blive journalist nogensinde. Spændende, hvis man vil lytte til det. Ja. Det handler lidt om en sekt. Vi linker til Debbie og Daniels kanal nede i bio. Har du set dem på TikTok? Ja. Har de fået et barn? Har de fået et barn? Mm. Nå, det er i hvert fald lidt uhyggeligt, synes jeg. Det er i hvert fald rimelig nøjere. Vi får en iskaffe. Det her med hasselnød, den er fucking god. Tror jeg ikke, jeg har pas på dig selv. Og mig og Anna skal til Arty Arty koncert. Du har fået to billetter julegaver, og så taget mig med. Sådan er jeg bare. Vi glæder os så meget, og det vlogger vi også. Ja. Vi gør. På vi vores ses. Fælles kanal. Vi fucking. Så er vi her, skat. Efter jaloux. 5 år. Jaloux på dem, der står der. Vi jaloux på dem, der står der, men vi har det her. Det er de ikke. Skål. Skål, skål. Det var bare tale om timen, man havde i rådet, sagde sig tilbage. Jeg for mig selv på den her bar. Vi bliver skrevet mellem religioner til, at slet ikke taler til morgen. Jeg har lige været ude med Anna. Det var mega hyggeligt. Der er ikke noget der. Der er intet hate. Vi er stadig venner. Min lille søster Helena henter mig lige om lidt, fordi at hun ligesom er blevet bilist, så pas på derude. Hun henter mig her på Nørrebro, og så kører vi hjem til Hvidovre, hvor hun bor hos mine forældre. See you guys. Guys. See you guys. Vil du det? Okay. Ja, hvis du vil. Begynder bilen at trille, hvis jeg rejser mig? Ej, hvad var det? Skynd dig. Jeg er bange for, at bilen begynder at trille. Min søster har lige hentet mig i hendes Audi. Nej, det var sjovt. Det er ikke en Audi. Og det er ikke hendes bil. Kom nu, Helena. Jesus, girl. Jeg hader lugten af det her. Hvis du har det i din bil, så klipper jeg det altså af. Hvorfor har I det her? Jeg kan ikke lugte noget, jeg er syg. Hvorfor har I det? Nej, hvor jeg ved. Jeg er også virkelig. Jeg har ikke noget makeup på. Jeg er syg. Og du har lashes. Du ved godt, jeg er syg, og ikke? Og lavet afbladet tænder. Du har lige fået spraytan. Hvordan var det? Det er lang tid siden. Skal jeg vlogge til din 18-års? Prøv at min hals er brun, men jeg bare bliver hjemme. Skal jeg vlogge til din 18-års? Det må du gerne. Hallo. Vil du have påskæg? Jeg er sådan syg og smitter. Ej, åh, sødt. Skal vi dele dem? Helena har lige hentet mig, fordi at hun har lovet mig at lave banankage i rigtig lang tid. Fordi jeg hjalp hende med engelsk. Og nu spiser jeg sådan en her. Nej, du, jeg er syg, og så tager du til dig på, og jeg... Nu bliver du også syg. Nej, jeg gør ej. Jeg har lige været til lægen i dag og fået taget blodprøve til virus. Og så hoster du mig i ansigtet, det... bitch. Bitch, bitch, bitch. Og skal tage det artigt. Så Helena kører hjem, og hun skal have vlog til den 18-års? Ja, yeah, if you want to. Helena holder 18-års kæmpe fest i Bylovshallen. Det kunne faktisk være sejt med sådan en basket-tema. 18-års. Nej. Kan du godt lide at køre bil, Helle? Åh, jeg vil ikke have det. Så. Vi vil smage Sasse Mikas chips. Nej, Morten Mønsters chips. Smag af chili mayo. Smag det også. Det gør ondt, de stikker på tungen. Færdig! Ej, ikke godt det. 5 ud af 10. Jeg synes, jeg er så mega så bedre. Hvad med dig, Helle? 6. Hvad synes du om dem her? Uh-huh. Jeg synes, jeg er så mega smager bedre. Det er hyldende smag. Giv på det. Hej. Hej, jeg har fået en lampe op her. Kan du se det? Det er nyt. Det er blevet aften, og jeg har brug for en iskaffe igen. Jeg har begyndt at elske at vaske op, men jeg har fundet ud af, at hvis jeg ikke gør det, så er der ikke nogen, der gør det. Så jeg bliver nødt til at gøre det. Wow, jeg har ikke plads til en fucking skam. Prøv at se mine isterninger. Det er blevet smeltet på en eller anden mærkelig måde. De har lavet sin egen form i fryseren. Weird. Her er min merch. Klokken er vidderligt 9, og jeg gider ikke gå i seng nu. Jeg plejer at gå i seng kl. 10. Den her måned elsker jeg sødmælk. Jeg ved ikke, jeg har drukket sødmælk rigtig meget den her måned her. Oh. Den skummer altså bare skide godt. Der må jeg sgu være ærlig. Hvad sker der for de her isterninger? Ups. Lækkert. Ej, jeg får så mange bumser. Jeg hader toiletlys. Altså sådan...